Godmorgen. Så er 9 om 5 minutter. God søndag. Glemt at putte mit vækkeur på. Så jeg har ikke brugt nogen penge på mit kreditkort endnu. Men jeg har altså også jeg har en mini opsparing. Jeg kan tage 200 kroner på, men jeg bliver nødt til at have nogle penge i banken også. Men vi kan sætte en streg i dag. Jeg skulle gerne ikke bruge penge på den kassekredit de næste 100 dage eller 200 dage eller så. Så skal spare penge op hele tiden. Jeg skal spare nogle penge op hele tiden hver måned. Så jeg har lidt penge at tage. Når jeg skal bruge, så køb de ting, jeg mangler sådan noget. Jeg skal have sådan en der ekstern harddisk til 900 kroner. Og to hukommelseskort, nu til at købe sådan en igen. Allerede her tror jeg har lidt ekstra mange. Der er kommet en større donation på lidt over 700 kroner. Sådan. Så var tiltænkt til sådan en Condor 2 svæveflyvesimulator sådan noget. Jeg mangler altså også joystick og sådan noget. Så jeg er nødt til at købe tingene af mine ting i en rigtig rækkefølge. Altså først må jeg købe sådan en harddisk og to kontoskort. Så skal jeg betale, jeg beskylder 100 kroner for mad og sådan noget. Og så skal jeg altså også spare 500 kroner op og sådan noget. Så jeg er nødt til at gøre tingene i den rigtig rækkefølge. Så jeg starter ikke med at købe et spil. Den der computer er så også 7 år gammel, så det giver ikke nogen mening at købe spil til 1000 kroner stykket på sådan en gammel computer her. Nej, jeg er nødt til at spare lidt op, fordi det er jo de penge, jeg tager, som jeg har taget. Jeg har taget 400 af min opsparing til cola og sådan noget. Der er så langt, det er altså kun den 8. nu, der er lang tid til de YouTube-penge kommer, men en gang i midten af næste uge kan jeg se saldoen på de YouTube-penge. Så. Der kan godt komme 2.000 kroner på, men altså lige der kommer 2.000 kroner, så betyder altså ikke, at alting i mit liv bare går i orden, fordi der så skal jeg jo så bruge 20.000 kroner. Nej, fordi der kommer 2.000 YouTube-penge, så er jeg som sagt, jeg skal, det er jo sådan set brugt, ja. Der er kommet 5-6.000 kroner, så. Jeg skal bruge 1100 kroner bare til harddisk, og så bruge et par 100 til mad og sådan noget, så hurtigt er der brugt 1500 kroner. Og så skulle jeg gerne spare 500 kroner op, og der er jo så set, altså 1100 kroner plus 500 til opsparing, det er 1600. 300 kroner til mad, det er 1800 kroner. Så hvis der kommer 2000, jamen så har jeg kun 200 kroner tilbage. Jeg skal også bruge nogle penge til cola og leverpostej og sådan noget. Så der er jo ikke, jeg får jo ikke 3.000 YouTube-penge, så pengene er jo sådan set brugt, jo. Så på den måde, jeg regner på den måde. Så nu er jeg op. Jeg vil fortsætte, lige tage en lille pause, så vil jeg fortsætte med det der svævefly. Lave svævefly på dansk, men også lave noget på engelsk. Der er ikke nogen, der forstår dansk. Der er ikke nogen, der forstår dansk på YouTube. Ligesom. Der er ikke mange tusind i Danmark, der er fuldt med YouTube-kanal for at høre mig om svævefly. Så de fleste ved jo ikke engang, hvad et svævefly er for noget.
jeg skulle også lave en Lidl creme video. Så må vente til næste uge onsdag, der ved jeg saldoen på YouTube penge, så bare nu så komme igennem måneden, stille på en eller anden måde. Må komme igennem måneden, og så næste resten af året her. Så kunne komme igennem resten af året her, uden at bruge penge på kaskredit. Så nu er jeg stoppet med video.